Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille det her, og som sagt, det er episode 2. Så i dag skal vi spille det her igen. Ligesom sidst, så lad os komme i gang. Og jeg har også. Og vi spiller det her. Hej så. Så du er lige på, Alice. Jamen. Jeg skal spille episode 2. Langt. Sådan der. Husk det. Jeg ved ikke, jeg ser. Åh, hvordan var det nu, man holdt den? Sådan der, ikke? Man kan ikke være den samme. Alice, skal jeg sige dig en, der vil være god til dig? Alice, nej. Du kan ellers hovede 20. Hvad har du sagt? Den gør, så du kan dø af fjender. Vi er lidt trætte lige nu, fordi vi lige har... Men Alice, det er som om, den ikke har gemt det. Ja. Så vi skal lige klare det her igen. Men det går hurtigt, ikke? Ja. Hvis I ved, hvad vi taler om... Så klarer vi jo det her i sidste video, men den har ikke lige registreret. Vi klarer det, som vi gjorde, så vi skal lige gøre det igen. Ui! Men det er også her, hvor man får Yoshi så. Lige meget. Det er jo også, der tror jeg. Det var kun de der. Jeg må se. Jeg tror, jeg er Alice. Ja, du fik den. Ja. Som I ved, så er vi nu lidt nye til det her spil. Yoshi. Og hvis I ikke ved, hvad Yoshi er... Jeg tager lige en ned til dig. Hvad er det? Hvordan har hun, når man hopper af? Sådan der. Hvis I ikke ved, hvad Yoshi er... Alice, der ligger en hernede til dig. Tak. Hvis I ikke ved, hvad Yoshi æg er, så er det de her grønne dinosaurer ting, vil jeg kalde det. Pas på, Alice. Oh, nej, nu kommer spis den. Hvordan? Man kan spise den med den, der du spiser bærene med. Den kan du også bruge til at sluge dem og spise den. Det kan være derfor, de ikke kan lide Yoshi. Kan du se, om vi kan spise dem? Nej. Døde du? Nej, jeg tager dem. Jeg kan ikke spise. Ej, jeg er død. Du er sygt irriterende. Vi er begge to nu på 4 liv. Var du klar? Ja. Mit Yoshi skrød bare fra mig. Det er fordi, når den bliver ramt af de der noget, så når den bliver ramt af fjenderne. Åh, nej. Nå, tak. Jeg tager den der, hvis den kommer ned til os. Tag den. Vent lige så lige her. To Yoshi igen, kom her. Nej, jeg behøver ikke Yoshi. Nå. Jeg vil se, hvad der sker, når jeg har samlet alle bærerne. Lad os bruge. alt kan du ikke også være, når man spiser dem. Jo. Jeg mangler et bær. Nej, jeg mangler. Prinsesse, spise på mig. Kommer du, Alice? Jeg skal opdele dem, så... Du skal være... Du kan... Nå. Nej, hvad skete der? Vent lige, Alice, vent. Vent, jeg røg ned. Skynder mig. Yes. Hvorfor gider du ikke? Ej, jeg kunne ikke gøre mig selv til at komme. Milo, hvad var sådan der? Skal vi sige, at der er en af os, der venter herovre? Hvorfor? Fordi så hvis en af os der... Ja. Hvis I begge, så er det begge to, der er med det samme. Så gik det var derinde. Ja. Så venter jeg lige til, at du kommer i live. Bam. Og så er det mig næste gang til at hoppe. Ej, Alice, kig. Kan jeg styre dem? Tror jeg. Gør, så jeg ikke falder ud over skrænden. Sådan. Okay. Ja, så må jeg gøre det den her? Ja. Han der, nu skal du tage din tur. Nej, jeg... Bare lige blive der. Du har to liv tilbage. Ja. Bare lige blive der. Vi ses. Åh, det var godt. Hop, skynd dig. Hvad laver du? Nå, godt, de faldt ned over kanten. Noobs er de, så vi Noobs og selv også... Yoshi! Nej, til dem. Ej, jeg er død. Løb, Alice. Løb. Nej.
Bjørn, mand. Godt. Pas på den der, den smører ild. Nej, jeg døde. Vent der. De kan ikke komme forbi nu. Jeg venter til du kommer. Jeg har et liv tilbage. Jeg må ikke dø. Jeg har to. Det er bedst, hvis du tager den op. Hvor er sådan noget rent dig? Vi skal op her, Alice. Men når den er nede, så løber vi. Skal jeg sige, at jeg løber først? Ja. Når den lige er på den. Er du klar? Så nu. Og så hopper jeg over. Løb, Alice, løb. De følger efter mig. Det var godt, jeg havde den. Ja. Godt, nu er jeg her. Godt, sådan der. Åh, godt, William. Godt, William. Vil du? Ja, jeg gør det. Jeg har sådan laver I. Sådan her med mine. Yes, man. Gjorde det. Så vandt vi lige den her runde igen. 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 Hey. Du er nice. Hey, vi lover du ej. Det er den normale tår. Fedt. Mig vil have den. Du var sådan, mig vil have den. Mig skal have. Hvis I, jeg håber, I kan se noget. Sidste gang klarede vi jo. Den der over er så tyk. Denne gang, så ikke prøve den her. Jo, lad os prøve den. Og klare den, fordi det var den, der var svær. Kom, Alice. Jeg skal lige kigge. Men ild. Men jeg er helt død. Ja, det vidste jeg ikke. Nå, det var fordi vi kun havde et liv. Vi nåede jo også at dø her de sidste igen begge to. Så ingen af os skulle leve. Jeg ved ikke, om jeg skal være glad for det, eller øve over det. Jeg tror, vi skal være lidt øve over det. Så siger jeg bare, at jeg er glad. Nu bliver han forvandlet til Peach. Hver gang han får Willem, han får en kongekrone, så bliver han forvandlet til Peach. Det er meget fedt. Kom, tag den. Nej. Yes. Tag den. Nej, jeg så bliver jo ikke til Peach mere. Mm. Og jeg vil godt være Peach King. Men det må da ikke gøre sådan der før. Nej, jeg ved ikke. Og så prøver vi. Du fik et ekstra. Vi får et ekstra liv. Nej. Willem, du skubber mig hen til ham. Ja, det gjorde jeg med. Ja, okay. Jeg venter. Jeg er død helt ude. Husk altså, hvis I skriver noget i kommentarfeltet, hvad I gerne vil have, vi skal prøve at spille næste gang. Så kan vi lave det her. Yep. Så gør vi det. Måske næste gang. Alice, vi klarer den. Hvad mener du? Vi klarer den. Yes! Det er da, vi tager dem fra det hele. Og bare lige, vi har ikke reddet Peach endnu. Hvis der er nogen, der ikke lige forstår, hvad jeg mener. Med i sidste video. Så er det her, vi skal redde Peach fra Bowser. Bowser. Han stjæler helt igen. Hvad laver ham der Bowser? Jamen, han er syg i hovedet, men i fald. Ja, han er sindssyg. Men så skal vi prøve at få Peach tilbage. Men det er Peach, der er rigtig derovre. Det er bare en eller anden kraft, hende der har. Nu tror jeg, vi er tilbage til næste. Nu er vi tilbage til Boston, så vi døde ved sidst. Men som jeg tænker, vi klarer igen. Jeg giver dig lige den der store item, Alice, så du bliver stor. Tak. Fordi hvis jeg bruger den der anden en, så bliver jeg selv til, så bliver jeg selv til den anden. Og den her og prinsesse Peach er god i den her. Ja. Bare gå ind. Nej. Der er oppe derude.
Men du får en iPhone i starten, tror jeg. Jeg håber bare ikke, at det er en kongekrone. Så er vi for spændende. Hvorfor? Fordi hvis det er en kongekrone, jeg er jo allerede sådan. Du skal gøre det, tænker jeg. Prøv du at gøre det. Jeg tænker, at det er så smart, hvis det ikke er en kongekrone. Sådan der. Det kan jo ikke komme på. Sådan der. Jeg tager klokken. Der sker ikke, du kan. Der sker ikke engang noget, hvis du går ind i det. Lige meget. Du har en motor med flere livet. Ja. Jeg gør det først, når vi ikke derovre kan være. Åh, lige på kanten her. Tag en flam. Ja, vi er tak. Men åh, så du hopper først. Så kommer jeg. Vent. Nej, det er typisk, vi kan lade sådan noget der. Det er derfor, at den her vand er sygt svær. Det her burde være en del af busbanen, jo. Ja. Er det der? Nu er vi begge to kun de her to. Lad mig komme op. Jeg ved, nej, den bliver glid. Vent der, vent der. Jeg glid. Jeg står. Nej. Vi skal op. Helt op. Jeg kan ikke komme helt op. Nu. Se, jeg dør. Nej, det er så svært! Jeg skal have pizza-skruen igen. Ja. Den er får vi ved starten. Jeg gør lige dig stor ved starten. Nej, jeg giver også en e-lighting til at starte med. Okay. Du må bare prøve igen. Nogen vil nok sige, at det er sådan noget, vi kan sælge ej til. Men det vil hjælpe med at få spillet. Ikke? Det må I forstå, folkens. Og hvis I ikke lige kan se det, så er det... Nå, ja, okay. Så er vi i gang nu! I kan nok ikke se det så godt, fordi mit kamera ikke er så godt. Men der, nu kan du også flyve, du kan svæve. På samme måde, som du gør. Det er det der, vi startede med at prøve. Nu kan... Det er faktisk en syg hjem at kunne svæve, Alice, så det er en god ting. Jeg venter. Hvad hvis der er det ærligt, den der? Ups. Ej, det er så irriterende, fordi du skal ikke gøre det, når jeg ikke er der. Det ville være sygt fedt, hvis du også kunne blive til en af de her, så ville du bare en blå peach. Ja, det var fedt. Du starter igen, fordi der gik det bedst. Så kunne de andre, så gør jeg også til at ind i noget. Ej, det er typisk! Nej. Jeg vil. Nej, du. Nu skal jeg klare den selv. Vi klarer jo aldrig den her. Jo, jeg klarer den først. Bare. Jeg har i hvert fald tænkt nogen klare den. Nu skal vi bare selv gøre det. Kom så. Vilum. Nu skal bare svæve. Yes, no. Oh my god. Nej, tør. Tør jeg godt, Jeff. Tør. Kom så, Vilum. Jeg skal altid have fint ekstra liv. Yes, du fik et ekstra liv. Nu har du bare. Klar. Så hopper jeg. Du starter ikke, fordi så hopper jeg ikke ind i det og dræber dig. Jeg kan også løbe. Okay. Nej. Du skulle have fået igennem ringen. Nej, fordi man kan ikke gøre det her. Ja. Det er vi jo. Det gider anden. Jeg håber, vi vinder. Gør vi. Men kalder du mig for noob lige nu? Nej. Kalder du også to for noob? Jeg kalder mig. Du er sådan, jeg kalder mig. Du var sådan, du slet ikke, du er ikke selv, hvis du er selv, hvis du dig selv. Ja. Nej. Jeg beklager på grund af farverne med kvaliteten. Det er fordi jeg filmer på en telefon lige nu. Men det er jo fint. Vi er nået tilbage. Man kunne bare ikke se vores karakterer så godt. Men det håber jeg, det er fint nok. Det er bossen, Alice. Vi er nået til bossen. Eller vi er med. Vi er. Vi kalder det for vi, ikke? Jeg ved ikke, om vi kan fornemme peach farver der.
Det kan I nok ikke, men jeg er meget ked af, at I kun kan se sådan her. Men det er jo så forestiller du, hvordan man så i gamle dage. Ja. Det er lige før, det faktisk ligner, det er for gamle dage langt, fordi vi ser, fordi det er lidt langt, er længere væk fra. Mm. Det ligner faktisk en drage, den gamle, helt gamle konflik. Mm. Jeg vil ønske, jeg kunne gøre det bedre med farverne for jer. Det er lige mig. Nu skal vi klare ham her, han er svært, tror jeg. Han kaster med bomber. Tag en slapper, bror mand. Tag du en slapper. Jeg kommer lige ind og tager kameraet her for at finde lidt. Ja, det var første liv, Alice. Yes. To døde. Der mangler en til. Jeg ved det ikke, hvad jeg havde. What the hell? Det kan jeg ikke på. Jeg kan springe på dem. Hør her, folk, hvis jeg kommer lige til at stille tilbage her, jeg skal lige prøve noget nyt. Prøv at se, om vi kan få farverne til at bruge bedre for jer. Nu skal jeg faktisk... skal bare lige have det der. Åh, er det skik? Fuck, hvor fedt. Så skulle vi ham lige. Eller, du gør det. Ikke børnevenligt. Ikke børnevenligt. Luk, I har bare have lukket ører der. Det håber vi. Jeg er meget ked af det. Det står sådan her. Okay. Sådan der. Det kan I se bedre? Hvad står der? Spar, så bare spar. Kan I huske i første video, hvis I så den, at vi sagde, der var noget ørken heroppe? Se, det er ham, der vi allerede har besejret i første. Mm. Han er måske kommet igen. Og der er ham, der kaster med ham. Der er en ny. Det er den nye boss. Ja, ham her, vi kæmper den. Jeg tror ikke, vi kan nå, at vi kæmper mod den sidste boss. Vi kan måske nå lidt af de her baner, og så skal vi lige se, hvad vi. Ja, fordi Willem, han er jo ikke her for evigt hjemme hos mig. Det var godt lavet. Jeg tror, du dør langsomt i kvistanden. Du dør langsomt. Willow! Du skubber mig ud! Vi ses. Du skulle bare lige skubbe mig ud. Det er meningen med det her spil. Du vil skubbe din mark ud. Man kan klare det! Det ved jeg. Hvorfor gør du det så ikke? Fordi jeg prøvede. Jeg prøvede faktisk, Willow. Jeg drak dit flyde. Nu kommer jeg! Wow. Du går bare den og rører alle monsterer. Slam, Bergis! Det ved jeg altså. Jeg venter bare her. Jeg venter her, så kan du tage den der. Tak. Mig og Willem, han er jo hjemme hos mig lige nu, så det kommer nok ikke til at blive den længste video, men den har været noget tid nu i hvert fald. Og så laver vi det næste gang vi sammen, så laver vi jo også det her. Ja, fordi I skal ikke snydes. I skal ikke snydes bare fordi vi ikke kan være sammen hver dag. Jo, det er vi jo teknisk set. Teknisk set. I morgen kan vi jo nok også. Måske, jeg ved ikke, jeg tror, jeg skal... Hvis vi får lov til... Hvad skal du sige? Det er ikke noget, tror jeg faktisk. Jo, fordi så kan vi måske lige være sammen bagefter. Ja, præcis. Og lige spille lidt det her. Så skal jeg bare lige pakke min Nintendo ned, så kan vi spille det her. Mig og Willem, vi går meget op i YouTube. Hvis I ikke kunne fornemme... Men I skal jo have underholdning. Ja, man kan ikke, man skal have underholdning. Og YouTube er jo bare den gode måde at have underholdning på. Ja. Så. Der er jo også Netflix og sådan noget, men... Men det er jo ikke lige så sjovt. Der er der ikke sådan nogen... Der er de selv. Der er de selv. Der er det jo replikker. Det her, det er jo ikke replikker. Det er jo bare... Det er, fordi... det er noget, vi bare selv siger. Nej. Oh my god! Tak, Willem. Nej! Vi klager super. Okay. Men... Oh my god. Hvad skal vi gøre her, Willem?
Skal vi op på den der nu? Ja. Hoppe! Nej! Præcis. Det var, jeg Nå, jeg er helt død. Hvis jeg vil have held, skal jeg klare det selv! Ja, det rimede godt. Nej! Hvis jeg vil have held, skal jeg klare det. What, vil du med den? Det er min parkour-træk. Hvordan var det egentlig, vi blev venner? Ved jeg ikke. Jeg har spurgt dig mange gange også. Ingen... Mig og William, vi er en form for mystiske venner. Ingen af os ved, hvordan vi blev det. Vi blev bare venner. Jeg manglede nogen at lege med. Det gjorde jeg. Det gjorde du også noget. Ja, fordi Emil, hun skred jo. Skred? Det var først i første klasse, vi begyndte at lege sammen, så vi har sådan leget som i 2 år, snart 3 år, snart. Vores forældre, de er også sjov nok mega gode venner. Ja, det var de vi to blev venner, så vores forældre, de havde været lidt længere, og så de var blevet gigge venner, fordi vi to var blevet gigge venner. Mig og Willem, vi faktisk ikke vidste det, så havde jeg snakket sammen med Willems far. Før, når jeg sådan, gik i børnehave, og Willem også gik i børnehave, så hver gang Victor og Albert mødte hinanden i skolen, når de skulle køre hjem eller eller andet, så sagde de jo hej og snakkede lidt og sådan noget. Hej! Tullu! Skal vi tage den der herinde, så du kan få nogle af dem? Ja. Nej. Det er ham, der er 20! Jeg gider faktisk ikke mere. Jeg gider faktisk ikke gå ind i det hus. Det er bare sådan, man kan spille sådan en bane, tror jeg, det er sådan, men den er umulig at klare, Alice. Hvad laver han? Det er starterbanen, han går ind i, og så kan man, og så får man et eller andet, tror jeg. Ellers tak. Men det er så umuligt at klare, fordi han løber giga så. Han løber 3 gange så hurtigt som dig. Normalt, når man normalt forskellige, så gør han det ikke, men i det der, så gør han. Okay. Kan vi godt tage alle tingene? Hvad? Kan vi ikke bare tage alle lulu derinde nu? Jo. Nå, vi gør det, tror jeg, vi alle kan. Ja, det kan man. Hvordan? Okay, vi går også i pigeskolen. Jeg ved, hvor Bowser og så dem der er. Leder, de to dør inde i midten, og der, og der, og der. Leder du efter svampen? Nej. Bowser. Ej, jeg kunne lide det, så Peach kom. Peach. Hvilken en? Skal det være den her? Du vælger bare. Jeg tror, det er Bowser, men... Jeg tror, du har et øje med dem. Det gjorde jeg da også. Ja, vi fik Peach-konen. Ja, den kan du bruge. Så næste gang skal vi have en item til dig. Ja. Peach! Det er faktisk sådan, næsten snart nat nu, hvor vi filmer det her. Ja. Vi er helt sindssyge i hovedet. Hvem eller hvem er vi? Kigger lige, hvad klokken er, guys. Vi skulle også jeg kom jo først over klokken 5. Der skulle en swap ind i dig. Klokken er 22:38. Ja, det er ikke 1-3-5. Men grunden til, at den til, vi skal være... Alice, kig. Hvad kan? Er du klar? Hvordan gør det? Fordi Alice lige sådan... Alice flytter lige sådan lige sådan lige sådan. Hvad laver du nu? Kom. Vi er begge to er blå nu. Ja, jeg har jo her blevet humildet med resten af mit tæppe flot. Ej, det er sådan nogle mørke baner, hvor vi lyser selv. Jeg tror, de der, dem, de er de onde. Ja! Kan jeg ikke fryse? Nå, det er derfor, der var is. Jeg kan sikkert fryse den. Jeg kan drikke med is. Vi skal også være forsigtige. Her, det skal vi godt gå her. Jeg tror, der er et mand der. Skynd dig. Det kan jeg jo ikke. Jeg kan ikke, når den er smadret. Nå. Så nu skal der. Nej. Når den kommer op, den skyder med ild bare lige. Oh my god, det er svært. Det her er bare sådan en bane, hvor folk skyder bare ild. Det er bare sådan helt vildt irriterende.
Hvad er det? Oh, det er sådan nogle glimter her. De lyser for dig. Nej, men man kommer ikke op på dem. Ej, jeg holder ind. Nå, jeg er død. Det hjælper ikke engang. Nu kommer jeg i liv igen. Nå, jeg har 4 liv, du har 2 liv. Det bedste, jeg holder mig i liv. Lige meget, de gør alt for meget. Du får lige meget, så du ligesom har lyst til. Der er en svamp her. Nå. Pas på, der er endnu en lille fine monster. Hvad er det der for et monster? Ej, de der kaster mig ind. Det var tæt på, Alice. Okay. Alice, det var sygt close, bare sådan. Ja. Der er et flag der. Vil du have det? Ja. Hvis du finder det lidt dårligt her, så er det fordi, det er sådan en mørk bane, de hjælper ikke. Vi kan heller ikke se næsten en tredje. Bare fordi, det er en mørk bane, det her så. Vent, vi skal væk her. Meget ked af det, hvis I kan se. Der er en svamp, der er de der blomster der, der gør der is. What? Vi cool da. De får jo svamp. Åh, Alice, du er blevet helt blå nu. Okay, cool nu. Vi beklager meget, hvis I kan se godt, fordi vi kan heller ikke se. Alice, hvis I kan se her. Åh, er det sidste? Der er ikke flere. Jo. Jo, det er noget. Nå, jeg nåede lige præcis. Jeg nåede lige præcis over den natten. Vi beklager så sindssygt meget. Jeg ved godt, nu har sagt nogle gange. Man kan kun se lyset. I kan let se, hvor vi er. Meget lidt. Okay, vi skal være. Vi lukker tæt. Frys, frys, frys! Og den stod lige ind i mig, de spørger sådan. Nej, jeg venter. Jeg har sådan, jeg har stadig 4 liv bare. Så gør den fejl! Vi skal væk, væk! Åh, alt godt! Det var ikke engang meningen. Der er også en hernede i løb. Du dræber bare dem begge ved en fejl. Men det var ikke engang meningen. Nu har den der. Ja. Okay, vi skal... lys, lys! Jeg tror lige, du var rigtig lys. Nu kommer jeg. På det, som om du går igennem deroppe. Sådan, nu tænker jeg, I kan se lidt bedre. Nu kan I se lidt bedre. Det er ikke når jeg skubber dig. Jeg kan faktisk meget godt lide de her baner. Ikke jo. Det er mulig-banen. Ja. Vent på mig. I'm waiting for you. Vi er jo lige over, der var sådan. Og så er der nogen, der siger hey lige om lidt, ikke? Ja. Hvorfor? Nej, det kan nogle gange være nogen, der siger hey. Nå. No. Hey! Og så bliver jeg jo taget på jagt efter den der 20. Jeg tænker, skal vi nå at klare den her boss? Ja, og så tænker jeg, det er snart den næste sidste video, vi uploader i dag. Ikke ret noget film. Nej, men måske kommer der nogle videoer fra mig i morgen, det ved jeg ikke. Men hvis vi er sammen i morgen, så kan vi. Det er boss tid. Hør her guys, hvis vi er sammen i morgen, så kommer der mange, mange flere videoer ud, sikkert. Så skal vi lige. Så tager jeg min Nintendo. Hvordan gør man det her? Nå, den viser det. Okay, jeg klikker på jer. Jeg kan få den ned på den måde. Ja, du kan også stræbe mig. Jeg står bare sådan. Jeg kan få den ned på den måde. Du står bare inde i den. Kom nu, Alice. Jeg kan jo ikke komme ned til den. Klik på den her. Så får du kun over til mig automatisk. Og når jeg drejer den, så hopper du op på den. Så længe jeg drejer, så kan du hoppe op. Men kan jeg ikke, du går igennem mig, mens jeg gør det her. Det ved jeg, men det er vildt svært. Vildt at prøve at se. Så prøver du. Jeg ved ikke engang, hvordan man gør. Okay. Kom nu. Sådan. Så kan jeg komme op. Jamen. Og så skal vi... Nej, det er ikke. Kom ind. Ja, hvordan kan jeg nu komme igennem det der rør? Ja, hvordan?
kommer bare flyvende. Konen, han er, er næsten så stor. Ja. Oh my god. Jeg kan faktisk holde den klokken. Jeg gjorde det fandme. Klik på den der knap. Det er også den, du skal bruge, når du kan dreje. Tag den der. Også få den der op til is. Sådan der. Så kan vi bruge den. Jeg retter til. Du kan. Jeg kan ikke. Du har et liv, så du må ikke dø. Når sådan der kravler den ned, så skal du bare skynde dig. Ja, sådan der. Du må bare ikke finde noget. Vi skal have en boss, hvor du faktisk kommer videre. No! Åh, fuck, hvor er jeg lige. Ja! Hvad gør vi det? Okay, er det lige, du skal stå op på den der spørg. Nej, vent lige, jeg skal lige se, hvad den gør inde. Stå lige i midten af den. Nå, så er det den. Nå, du skal op ned. Men ja, jeg tror, du skal stå på den der. Du skal stå på den der mod dig selv. Den der ting mod dig selv. Der er jeg drejer. Hvad ting? Den der, du skal op, hoppe ned på den. Og hvis jeg stopper nu. Men. Og så hopper du. Hvad hvis du bare går derhen, ja? Så kommer du. Så kan jeg jo bare. Hvad skal den der forestille? Nå, det er hvis man vil have stjernen. Det er hvis man vil have stjernen, Alice. Sådan vi skulle få kommet. Nej. Jeg gør lige den her. Sådan der, skynd dig. Inden den kommer tilbage. Jeg dræber den lige for dig. Skynd dig. Skynd dig. Åh, hvad sjovt! Alice, du var sygt heldig i dag. Jeg skal lige sige, hvad du gør. Jeg havde også chancen. Alice. Vent lige. Nå! Vent lige et øjeblik. Vent lige den for mig derhen. Nej. Vent, hvad hvis du... Vent. Prøv lige. Prøv at stå på den. Vent, nej, vent lige. Nej. Jeg snor den. Du kan stadig stå på den, så længe jeg snor rundt. Når de er på vej op, så gør du det, og du skal dufte af det. Du skal dreje den der. Nå. Ja, det kan du. Nu skal vi bare finde ud af, hvordan jeg på mig mere. Bare kom. Nej, hvordan kommer jeg videre? Men det er sådan der. Det var en rigtig dårlig idé. Du skal bare blive der, jeg dør. Okay. Nå, godt. Vi der, man kommer nu. Hvordan kommer du så lige her? Ud der. Man kan dukke det. Smart. Og den måde gør man sådan her, og, sådan der, og så kan jeg komme her. Kom så, Vilum. Isting! Den tager jeg. Du tager den der. Så prøver jeg lige at se, om jeg kan få den anden. Vent til, når du bliver op. Hop op igen, så jeg lige kan få den. Men så får jeg bare noget der. Kom nu, tag den. Tag den. Ja, du har hoppet på mit hoved. Nå. Det lyder bare sat at sige. Ej, du har hoppet på mit hoved. Ej. Det er meget sat at sige, faktisk. Nu skal vi skal op i røret der. Så Alice, du skal stå op i røret. Stå op på den der. Og bliv op på den der mursten der. Jeg skal bare lige komme op på den. Det gør det bare lige, ikke også, William? Jeg kan blive op på den. Og videre. Hvorfor prøver jeg ikke bare at hoppe derop på den der, hvor ham der er? Den lige der. Hvad lige? Nej, Vilum. Nej, jeg tror ikke, den ville gøre det så lang tid. Det var meningen, den stoppede ikke, når jeg gjorde det. Du dræbte mig. Det var ikke engang meningen. Var det ikke gjort, det ved jeg. Nej, det nu. Hvis den ikke havde gjort det der. Jamen, jeg får killen. Skal jeg vente til at få det endnu et liv? Så kan vi lige stå emo her. Boom, boom, boom. Alice gik, jeg ser min bulle. Okay, den her video har været lang. Næsten sådan en halv time. Jeg håber, I gider at se lange videoer med os. Det er en dag, I kan se noget af den. I ser altid en anden i dag, som en anden halv i morgen, ikke? Ja.
fandme træt. Så lige hvor den 20 er, lige skal man høre mig komme ud. Jeg tror, jeg kommer ind. Skal jeg prøve at gøre det? Kom nu, ryg ned i kvitaen. Ryg ned i kvitaen! Men det er sådan, at man kan gøre det. Nå, hvis jeg sådan spiller mig. Yes! Gjorde oh det? Oh my god. Lige præcis. Det var sådan, at man skal have sin teammate til at gøre det. Okay. Nå jo, der er tid på. Hva? Når tiden er gået, så kan vi ikke mere. Hvad? Der er tid på, når tiden er gået. Ja, jeg hørte det godt første gang. Så kan vi ikke mere, og tiden er snart gået. Nej, den er virkelig ikke snart gået. Hvornår kommer du det ekstra liv? Ved jeg ikke. Jeg begynder, at vi har brugt dem alle. Det kunne godt tænkes. Jeg havde de her skeletter. Jeg havde også dem også. Hvordan kommer jeg videre? Jo, yeah. Det er nu, hvor vi kan hjælpe hinanden. Du skal derop, Alice. Du må ikke dø. Det må du heller ikke. Jeg har mere liv end dig. Jeg har tre liv tilbage. Vent lige. Nej, Alice, når jeg skal til, så gør du, så skal du gøre noget. Er du klar? Ja. Tag lige den, der slår, så du ikke dør. Jeg døde det, jeg også. Men til den kommer ned. Så kommer jeg ned også. Op igen, skynd dig op. Er du klar? Mm. Vent lige. Jeg synes, der er så skynd dig op. Nej. Nej, Alice. Du døde, vi vil skynde tiden. Nå, skal vi sige næste gang? Næste gang. Okay, så laver vi lige en afslutning. Godt, jeg tænker lige... Vi ses og håber i ned videoen, og så vil vi se en... Ha' en god nat.